Noldus er en kæmpe fyr, og han er blevet mit kæledyr. Ninoldus er den blå kanin, og han er vældig fin. Ninoldus er en kæmpe fyr, og han er blevet mit kæledyr. Ninoldus er den blå kanin, og han er altid mægtig fin. Ninoldus, Ninoldus, I gule, har du set, hvad jeg har fundet, hva'? Hva? Ved du, hvad det er for en, hva'? Ej, det er sådan en, man kan lave ild med. Er det ikke spændende, hva'? Skal vi prøve at lave ild? Så prøver jeg lige at lave ild, ikke? Nej, den dur ikke. Jo, hov, der var han. Se. Nej, der er kun lidt ild i. Skal vi prøve at tænde ild i noget? Hva? Skal vi det? Så skal jeg lige finde noget, vi kan tænde ild i, ikke? Okay. Det her, det tror jeg godt, man kan tænde ild i. Ikke? Så skal vi lige se her. Ja, kom ind. Hej, Ulla. Hej, Ulla. Hej. Hvad laver du? Vi prøver lige at tænde ild i det her. Ninoldus, det er farligt. Nej, det er ikke. Farligt? Det er kun, der kommer ikke meget ild ud af sådan en. Det er meget lidt. Det er ikke så farligt. Hvis man tænder ild i sådan en lille en, ja, så kan det tænde ild op i dig, eller ned i den her, eller ud på væggen. Dit skur, det er der træ, det der. Ja, det kan brænde. Jamen, ikke med sådan en lille ild. En lille ild, det kan blive kæmpe ild. Kan det godt det? Det er meget farligt. Er det det? Tror du, det er farligt? Jeg har hørt om nogen, der bare tændte en lille ild, og så glemte de det, og så hele huset, det brændte. Nej, det lyder vemmeligt. Tænk, hvis du ikke har noget. Nej, jeg slet ikke, vel? Nej. Så slet ikke. Nej, så vil jeg slet ikke lave ild. Nej. Nej, det er i hvert fald ikke rart, hvis man ikke har noget hjem. Nej, det er slet ikke spor, mor, så nej. Altså, det lyder rigtig vemmeligt. Jeg kommer til at tænke på... Når du når altid noget med ild, så kommer jeg til at tænke på, at der findes jo også nogen, der er brandfolk. Og hvad så? De har også brandbiler. Mm. Og mange ting. Ja. Vi kunne godt og de røde. Vi kunne godt cykle ud og se på det. Vi kan altid bare kigge. Det kunne vi godt. Tror du godt, man må kigge? Det tror jeg ikke koster noget at kigge. Nå. Skal vi ikke prøve? Jo, så tager vi en tur, ikke, Gulle? Så må du blive hjemme og passe på, ikke? Og okay. Ikke klar med ild, Gulle. Nej, ikke nej. Og passe på, ikke? Der er ikke nogen, der brænder det hele af, ikke? Ja, farvel, Gulle. Jeg tror nok, jeg ved, fordi når jeg går på, eller cykler forbi, så ved jeg, hvor brandstationen er. Jamen, så tager vi derhen. Så der har vi cyklen. Så skal vi lige have vinklen op her. Så. Den er altså godt nok tung. Ja, den er meget tung. Det er godt, vi er stærke. Sådan. Så. Jeg skal lige op også, ikke? Nu er jeg parat. Okay. Er du parat, Ulla? Ja, så kører vi. Okay. Kør. Arbejder du her? Ja, det gør jeg da. Nej, det er nogle flot nogen, dem der. Ja, men du skal lige være. Sådan en har jeg aldrig prøvet at være i, sådan en. Du kan godt tænke dig en tur. Ja, det kunne jeg godt tænke mig. Det kan du da godt få lov til. Må jeg godt prøve en tur? Ja, det. Hvad er det der for noget? Nej. Det er noget togværk. Det er også til at hive den op med. Den er 30 meter høj. Nej. Ej, det er 30 meter i Nolde, ja. Det er kæmpe højt. Må hun også godt komme med ud og køre ind? Ja, det må hun gerne. Ej, så skal I ud og køre. Ja, så hopper vi. Så skal vi herind over herovre? Ja, det kan I godt. Jeg går ind først.
Det er højt. Det er højt nede her. Kom, nej, der er højt nede. Har du set? Vi har sådan en. Nej, hvad er det for en? Det er sådan en, de tager op helt op. Nå, ja, sådan en, man kan være oveni, ikke? Jo, brandmanden. Ja, det tør jeg ikke. Nej, ja, du er heller ikke brandmanden. Nej, det er godt. Fordi det er meget højt op. Måske eller kunne du få en tur. Jamen, så er vi ikke så højt op. Bliv her. Ja, okay. Hej. Det der. Kan I løbe en tur? Den der. Nej. Må jeg godt? Kan du lige nøjes? Nej. Hvor spændende. Det må være tung. Det skal være tung til at bære den. Ja. Det er her lidt. Og kigge. Så. Tør du? Ja. Tør godt. Jeg vinker til dig. Okay. Vi kører lidt sammen. Jeg synes, du er allerede højt op. Det er jeg også. Jeg holder godt fast. Du må ikke falde ned. Nej, vel. Jeg holder også fast her. Hej, Ole. Hej. Hvor er der højt nede her. Ja, vi er næsten helt svært. Nioldus er en kæmpe fyr, og han er blevet mit kæledyr. Nioldus er den blå kanin, og han er vældig fin. Nioldus er en kæmpe fyr, og han er blevet mit kæledyr. Nioldus er den blå kanin, og han er altid mægtig fin. Ninoldus, Ninoldus, Ninoldus er en kæmpe fyr, og han er blevet mit kæledyr. Ninoldus er den blå kanin, og han er mægtig fin. Ninoldus er en kæmpe fyr, og han er blevet mit kæledyr. Nioldus er den blå kanin, og han er altid mægtig fin. Nioldus, Nioldus,
Hjoldus er en kæmpe fyr, og han er blevet mit kæledyr. Din Hjoldus er den blå kanin, og han er dyr. Jeg er helt bange. Ja, ja. Jeg var helt deroppe, hva'? Nå, hvor den larmer. Mm-hmm. Nå, se det her. Hvad er det for en? Det er skumrød. Nej. Skal man gøre sådan her? Ja, det skal man. Nej. Så. Nu skal jeg hjælpe dig, Hvad er det? Ikke? Så skal jeg nok hjælpe dig, så. Så bliver du rent. Så er du rent nu, Ulla. Okay, så er du rent nok, ikke? Så. Du nok er selv det meget våd. Nej, du må du undskylde, altså. Jeg tror, vi er nødt til at køre hjem. Okay. Vi har det her af, så. Okay. Så bliver det. Når det er det. Nå, jeg er det råd. Når det ikke igen, så er det lidt over ved hænden. Nej. Der er nogen, der ikke kan holde sig tørre. Ikke helt tættere på låten. Det er det jo højt på det nu. Så er vi her, ja. Op. Og så skal vi lige så går vi ind. Ja, okay. Ej. Du var godt nok skabt. Var du bange, da du røg op? Det går meget røgt op. Det var jeg altså. Nej. Jeg var lige ved at blive helt svimmel, altså. Man kunne se alle sammen og ud over, hele, over det hele. Og jeg kunne kigge helt op på toppen af det der tårn der, der var jeg helt op. Til sidst kunne jeg næsten ikke se dig. Nej. Du var højt op. Ja, du er også bare sådan en lille prik med noget hvidt op i toppen. Og ved du hvad, Nina Oldus, til sidst kunne jeg altså ikke lide det. Så tænkte jeg, det var derfor jeg råbte, Nina Oldus, kom ned! Fordi til sidst jeg kunne slet ikke høre, hvad du sagde, altså jeg var så højt op. Jeg kunne bare sige, at du stod og råbede og sådan, og sagde eller man kunne slet ikke høre, hvad du sagde. Nej, det er godt. Men du må altså undskylde det der med skummet, ikke? For jeg vidste ikke, der kom skum ud af sådan en der, vel altså? Nej, det er også i orden i Nolles. På en måde var det også lidt skægt. Åh, det var meget sjovt, ikke? Ja. Og så sprøjtede jeg lige ren, ikke? Det havde jeg ikke regnet med. Nej, men du skulle jo være ren, ikke altså? Men det var koldt. Var det koldt? Ja, iskoldt. Nej, så var det godt, jeg ikke fik det på mig. Ja. For jeg kan nemlig ikke så godt iskoldt vand. Kun at drikke, ikke altså? Ja. Ja. Det var ret spændende. En anden gang, så kunne jeg godt tænke mig at komme derud igen, og så er det min tur til at komme højt op. Men ja, ikke okay. Så højt. Nå, okay. Så skal du kun lidt højt op. Men jeg tænkte på, Ulla, ikke? Ja. Tror du ikke, der er noget i røret? Det ved jeg ikke. Vi kan da prøve at kigge. Skal vi ikke prøve at kigge? Jo. Okay, så henter jeg det lige, ikke?
Vi kan godt kigge begge to, ikke, Nina Aldus? Nå, jo, jeg har stillet det her. Helt om i hjørnet. Ja. Er det noget? Der er måske ikke noget. Jo. Kan du se noget? Nej. Ja, ja, Nina Aldus. Rost den lidt mere. Nu kommer det, nu kommer det. Ja, så. Så. Ej. Hej, mor. Goddag, Martin. Kom her. Sæt den af. Og på musen. Har du fortalt en historie? Ja, det vil jeg godt. Hvad skal jeg fortælle dig i dag? Jeg har fortalt dig så mange historier. Skal jeg fortælle dig? Jo, nu ved jeg det. Jeg skal fortælle dig en altings begyndelseshistorie. Om dengang, da der slet ingenting var. Kan du forestille dig det? Der var bare helt mørk. Der var slet ingenting. Bare mørke. Jo, Gud var der. Og Gud, han havde en plan. Han ville skabe en meget, meget smuk verden. Og så begyndte Gud at arbejde. Og det allerførste, han gjorde, det var, han sagde, nu skal der blive lys. Og det var den første begyndelse til hele verden. Det var lys. Og da Gud sagde det, så var det ligesom, ja, fuldstændig ligesom, når du trykker på en kontakt, så strålede det lys frem. Og Gud gjorde det sådan, at der blev skel imellem lyset og mørket, og mørket, det var natten, og lyset, det var dagen, og Gud så, at det var godt. Men det var en trist verden, lyset skinnede på. Der var nemlig slet ingen, overhovedet ingenting, andet end gråt, sort vand over det hele. Bølgerne, de skyllede bare. Og der var ikke engang fisk i vandet. Bare vand. Men nu var det jo, Gud ville skabe en smuk og skøn verden. Og så gjorde han det sådan, at så siger han, nu skal der blive tørt land. Og vandet, det skal trække sig tilbage til et sted, og så skal der være tørt land et andet sted. Og det blev det. Det bliver altid sådan, som Gud siger. Og da først det tørre land, det kom til syne, så kan du tro, der begyndte at ske noget. Så begyndte græsstråen, de begyndte at komme op, og der begyndte at komme nogle busker, så kom der nogle blomster med nogle fine farver, og så kom der træer. Og til sidst, så var hele, alt landet dækket af grønt og smukt. Og der var frugttræer og mange andre skønne ting. Og der var tomater og appelsiner og grantræer og brændenælder og alting groede. Og så Gud, at det var så skønt, og så siger han til sig selv, der må også være noget liv på den jord, jeg har skabt. Og alt det vand, der må kunne leve en masse dyr i. Og så begyndte Gud at skabe dyr i vandet. Kender du nogle dyr, der lever i vandet? Ja. Hvad for nogen? Fisk, ja. Fisk. Alle mulige slags fisk. Torsk og sild og rødspætter, ål. Og Gud skabte også hvaler og sæler og små tanglopper og små rejer og store rejer. Og alt det skabte Gud. Og da han så havde set, at det var godt, at der var dyr i vandet, så siger han, så skal vi også have nogle dyr i luften. Og så begyndte Gud at skabe fugle. Små bitte kolibrier, der er så små, man næsten ikke kan se dem, men som stråler i alle regnbuens farver. Og han skabte også de store sorte ravne, som du har set op i Grønland. Og ørnene. Og små fræk gråspurve. Og alle de andre fugle. Og Gud stoppede ikke ved at... Han stopper ikke op, når Gud begynder på noget. Da han havde lavet fuglene, skabt fuglene i luften, så siger han, så skal det være dyr på landet også. Har du tænkt på, hvor meget fantasi Gud egentlig har? Han skabte en stor elefant, og han skabte en regnorm, og han skabte en gorilla, og alle de forskellige slags dyr, en ko og en gris. Og alle sammen så levede de, og var glade og havde det godt.
og Gud han så, at alt det, han havde skabt, det var godt, og Gud smilede og glædede sig over det, han havde lavet. Det var altings begyndelse. Jo. Ryst den lidt, min nu hold den op. Kom med det igen. Hallo. Det kommer ikke mere. Hallo. Det kommer ikke mere, Nynus, jeg tror. Det er helt væk nu. Jo. Det var ellers lige så godt. Jo, altså. Nå, så stiller vi den over til næste gang. Ja, det var lige så spændende. Altså, han var ret smart, ham der. Ham Gud der, hva'? Han var dygtig. Han havde en meget god fantasi, nemlig. Han kunne lave alt muligt. Men hvad så? Fandt han så ikke på menneskene? Jo. Jamen, det gjorde han ikke. Det kunne man da se. Det, han skabte først og skabte han jorden, ikke? Og himlen og sådan noget, ikke? Og lys og mørke og sådan noget, ikke? Og så skabte han alle dyrene. Og så skabte han ikke mere. Jamen, jeg tror, det var, fordi vi ikke så det hele. Nå ja, det kan selvfølgelig godt være. Ja. For han har i hvert fald skabt menneskene også. Tror du så, man siger det næste gang, at vi kigger i røret? Det ved jeg ikke, men det kan da godt være. Nå ja. Det må vi prøve. Ja. Venter du ikke med at kigge til næste gang, jeg kommer? Jo, det skal jeg nok. Fordi jeg vil også gerne se resten. Ja. Det er så i orden, altså. Må jeg få en gulerod? Ja, værsgo. Skal du have en? Nej tak. Jeg skal have noget andet i stedet for, tror jeg. Jeg har nemlig lidt lyst til. Nu igen! Min nolleste, jeg tror, du elsker bolsjer. Skal du altid huske at børste tænder, ikke også? Ikke også, min nolleste? Jo, gør nok. For ellers får man huller. Det var meget god bolsj, det her. Jamen, det skal jeg nok, men det gør jeg også, inden jeg går i seng, ikke? Men jeg skal ikke i seng lige nu, vel? Nej. Men det skal nok ikke vare alt for længe, inden jeg skal hjem. Jeg kom til at sluge det sidste. Puha. Nå, skal du så hjem nu? Ja, det skal i hvert fald. Ja, jeg tror nok, jeg må hellere gå nu. Nå. Fordi jeg har heller ikke lys på cyklen, så jeg skal hjem. Nej, så skal du hjem nu. Man må ikke cykle uden lys på. Nej, inden det bliver mørkt, ikke også? Ja. Husk nu at vente med at kigge i røret, til jeg kommer. Jeg skal nok huske at vente med at lave... Nej, jeg skal nok huske at vente med at kigge i røret, til du kommer igen. Okay. Så må du have det. Ja. Hvornår kommer du så? Jeg ved det ikke rigtigt. Nå, snart. Men snart. Okay. Okay, farvel. Farvel. Hør du det her, Gule? Var det ikke spændende? Og han er blevet mit kæledyr. Min olde sat en blå kanin. Og han er vældig fin. Min olde sat en kæmpe fyr. Og han er blevet mit kæledyr. Min olde sat en blå kanin. Og han er altid mægtig fin. Min oldus, min oldus, Nynoldus er en kæmpe fyr,